I den her film her, der vil jeg lige vise, hvordan man kan lave en hurtig genvej, så ude på ens dokument, at man kan få genvej til sit F-drev. Hvis jeg går ind under den her computer, og så går ind under dokumenter, så vil den jo så pege på en sti, som ligger ude på C-drevet. Men her kan jeg så tilføje under mine dokumenter, sådan at den automatisk vil stå et link ned til det her, til F-drevet. Så jeg højreklikker herude, og så siger jeg ny. Og så siger jeg genveje. Så skal jeg lige trykke gennemse. Så skal jeg trykke computer. Og så skal jeg finde F-drevet. Det er det her. Og så kan jeg trykke vælge dokumenter for eksempel. Og så siger jeg, så har den, nu har den stien ud til mit F-drev, til mine dokumenter, som ligger herude. Så siger jeg OK, og så kan jeg jo kalde den her dokumenter, eller dokumenter F drev, og så sige udføre. Så får jeg nu et link direkte her. Når jeg trykker på det her link her, så vil jeg hoppe direkte ud til mine dokumenter på F-drevet. Det kræver selvfølgelig, at jeg har min VPN-forbindelse tilsluttet, og jeg har tilsluttet min netværksdrev. Men det betyder så også, at hvis jeg nu er inde i Word for eksempel her, og siger gem som, så vil der komme den her genvej her. Det vil sige, at jeg kan lynhurtigt hoppe ud til mine dokumenter og finde det sted, som det her dokument det skal gemmes. Så det er sådan, at man lige laver en hurtig genvej til sine dokumenter på F-drevet.